Dag og rigtig hjertelig velkommen til video nummer 12 i Total AdSense Guide. Vi har nu kreeret vores egen hjemmeside, som er klar og parat til at tjene os penge fremover. Først og fremmest vil jeg gerne takke dig for, at du har kigget med i hele guiden. Det er min første videoguide, jeg har lavet nogensinde, så jeg beklager, hvis jeg indimellem snakker for hurtigt, lidt utydeligt. Men hvis du har nogen former for spørgsmål eller rettelser til videoerne, så smid mig en e-mail eller læg en kommentar på sanderg.dk. Guiden fremover, den vil blive til at finde inde på sanderg.dk. Jeg laver formodentlig nok en underside, der hedder /TGA, eller TAG, undskyld, for Total AdSense Guide. sanderg.dk/TAG. Måske, eller også kan det være, at den bare kommer til at ligge som en normal underside. Det skal jeg lige kigge på. Men tak fordi du har kigget med. Og jeg håber, at du nu selv er klar til at gå ud og tjene din første lommepenge på internettet. Og om det skal forblive lommepenge, eller om det skal blive til en seriøs forretning, det er jo lidt op til dig, hvor meget arbejde du lægger i det. Men altså, indtil videre, så har vi så på andre AdSense-sider til at starte med, og så hvad vi selv skulle lave af hjemmesider. Så har vi fundet keywords, og vi har lavet keyword research, så vi kunne finde et exact domain match og arbejde ud fra. Så har vi købt webhost og domæne, og på den webhost har vi så opsat vores egen WordPress-blog og redigeret inden og lavet standardredigeringer. Så installerede vi plugins, blandt andet det her SEO by Yoast, som er det første plugin, du skal huske at installere, når du laver en ny blog. I hvert fald lidt af dem. Så har vi installeret Google Analytics og Google AdSense, så vi både kan spore vores besøgende, og vi kan få nogle penge i lommen. Derefter begyndte vi at research på keywords til artikler og smide dem online, så de var optimeret med on-site SEO. Og sidst men ikke mindst, så har vi kigget lidt på backlinks, og i sidste video, der fik du en rundtur i Analytics. Så nu burde du faktisk være rigtig, rigtig godt klædt på til at gå ud og lave dine egne hjemmesider. Og jeg håber, at du allerede nu har den første kørende, som du har lavet sideløbende med den her guide. Jeg har allerede nu tjent mine første kroner på slankekur for unge. Synes jeg lige, at det var passende at slutte af med i den her 12 videos guide, som nok løber op i et par timer i alt. Men jeg har altså fået mine første kliks på mine reklamer på slankekur for unge, så det synes jeg at var passende at slutte af med i den her video, så I kunne se, at det rent faktisk kan lade sig gøre at tjene penge. Jeg kan lige åbne et billede af det lige før. 2 kliks har jeg fået, henholdsvis den 2. og den 7. november, på samlet næsten 4 kroner. Det er jo ikke en formue endnu, men hvis du laver en del af den her slags sider, så kan det altså blive til en fin badeferie en gang om året, eller hvor meget arbejde du nu har lyst til at lægge i det. Du skal jo huske på, at desto mere du arbejder, og jo flere sider du laver, jamen, jo flere penge vil du simpelthen også tjene i sidste ende. Så nu vil jeg anbefale dig at gennemgå hele processen igen med en ny side, og simpelthen bare få sparket røv. Så rinse and repeat. Gør det hele over igen flere gange, og så står du snart med en rigtig stor bunke hjemmesider på hånden, som kan tjene den her passive indkomst hver måned. Og igen, du kan vælge, om det skal være lommepenge, eller om det skal være en seriøs forretning, du får op at køre. Men jamen, til sidst er der så ikke andet end at sige tak, fordi du har kigget med. Det har været en fornøjelse at prøve at lave det her. Det har været udfordrende for mig selv. Og sidde og snakke til en computerskærm, og ikke nogen andre mennesker. Det er jeg ikke erfaren med, men jeg håber, at du har kunne bruge det. Og så igen vil jeg undskylde for
manglende dårlige engelske udtalelser og dårlige formuleringer og et par pauser indimellem, hvis det har opstået. Så tusind tak, fordi du har kigget med, og jeg håber, at du nu er klar til at gå ud eller du burde i hvert fald være klar til at gå ud og tjene den første kroner på internettet med Google AdSense. Så tak, fordi du har kigget med i Total AdSense Guide, og anbefal den gerne til venner og bekendte, hvis der er andre, der også vil i gang med at tjene penge på nettet. Så ha' det godt, og tjen nu for helvede en masse penge. Tak fordi du har kigget med. Hej.